og velkommen til den her video. I dag der skal vi smage på jelly beans. Og vi læser lige alle smagene op. Så det første man kan lande på, det er enten pære eller snot. Og så er der en med strawberry og chili. Ja. Og så er der en med banan eller blæksprutte. Ja. Og så er der en med bubblegum eller tandpasta. Og så er der en med cola eller dog food. Altså hundefoder. Og så tropical punch. Et eller andet sådan frugtsmag. Eller snegl. Eller ja, det er det. Ja, og der er ret mange. Ja. Så skal vi bare spænde. Vi har lige noget til at spille ud i. Ja, det kan være det. Og vi har lige taget den her af, så vi har sådan en her. Spin en. Som bestemmer, hvem der skal. Hvem skal starte med at spinde? Sten, saks, papir. Okay, sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Du skal starte med at spinde. Ja. Men skal vi ikke sige, at den, der spinder, det er den, der skal først smage? Sådan. Og så det der er bagefter. Sådan. Altså, når du spinder, så skal du smage den. Og når jeg spinder, eller skal vi begge to smage? Vi skal begge to smage. Okay, sådan der. Cola eller dog food? Hundefoder. Hundefoder. Jeg er bange. Jeg er virkelig bange. Ja. Vi skal lige have taget det. 3, 2, 1. Det smager virkelig meget. Det smager jo lort. Ej, undskyld, klar igen. Nu er det mig til at spænde. Ej, pære eller snot? Ej, jeg er bange. Okay. 3. Vi skal ikke bare spytte den ud med det samme. Er du klar? Jo. Nej. Jeg fik pære. Det gjorde jeg også. Det smager slet ikke over. Eller gør jeg? Ikke de pære. Den kan smage godt pære. Min fod. Den på tandpasta. Ej, vi kan enten få snegl, eller sådan en eller anden food. 3. Shit. Den stinker. Den stinker lakrids. Er du klar? 3, 2, 1. Hvordan smager snegl? Ikke godt. Jeg fik den gode. Den smager appelsin. Nej, den gode smager appelsin. Det er appelsin den gode. Er det okay? Ja. Fille fik snegl, og jeg fik appelsin. Tror jeg, det står. Det smager appelsin. Hvad med det så? Nej, for det. Tandpasta. Tandpasta eller bubblegum? Ja. Og jeg er bange. Nej. Og jeg er bange. 3, 2, 1. Jeg fik bubblegum. Og smag. Den smager dårligt. Det er tandpasta. Nej, min er ikke tandpasta. Jeg ved ikke, om det er tandpasta. Min var godt bubblegum. Det smager i hvert fald ikke godt. Det smager godt bubblegum. Snegl igen. Jeg håber ikke, jeg får snegl igen. Det håber jeg helt ikke. Men jeg fik ikke engang snegl, jo. Man kan godt tage en ny. 3. Jeg fik orange. Det gør jeg også. Ej, jeg får bare alle de gode. Det smager. Den er dog god. Ej, hold igen. Vi kan den på strawberry eller chili. Vi må ikke dufte til dem.
Der kan vi dufte, om det er stærkt. Er du klar? Oh. Sådan der. 3, 2, 1. Okay, nu er vi klar igen. Det er virkelig chili. Nu er dig, der skal Og vi har købt en normal. Ja. Og den kostede sådan 64 eller sådan noget. Spin around. Og det stinker, det der. Ej, banan eller Turtle. Nej, det er ikke turtle. Siger jeg, kom. Jeg er bange. Jeg har også lidt glas. Tag en. Okay, jeg er klar. Cheers. Ej, nej. Har det godt? Jeg fik banan. Kom nu bare, sige. Kom nu bare. Det er bare banan. Det er banan, der. Ja. Hvor mange? Det var også banan, men det smager godt. Ej, mit vand er sød. Okay, er du klar? Nej, det er mig. Nej. Sidste runde. Dog food. Eller cool. Der er stadig chili i min mund. Den her, den stik. Er du klar? 3, 2, 1. Tag den. Sidste ord. Pære eller snot? Ej, heller for snot, det gør jeg to. Okay, er du klar? Ej, undskyld. Okay, tag det. Fordi som med, husk at like og abonnere Til den her video. Ja, og så... Lad være med at prøve det, men det smager nogle gange godt, men ikke så godt. Hej hej!